Klippekrab Supergel XC. Det her, det er en langfinger, der det er ikke, fordi den er til at stjæle med, men det er simpelthen, skulle begynde at blive lidt kold som tidlig forår, eller tidlig efterår, sensommer, hvad vi kalder det. Den er rigtig god til at køre mountainbike med, det er i hvert fald det, den er udviklet til. Fin gelpude og slidstak inden omkring hånden her, hvor man normalt får vabler. Og så er det endda ventilation her, kan du se, i dine fingre her, så du kommer ikke sådan til at svede. Du kan godt give den noget gas, og så køre med langfingret. For den her lagt i kog, det er ikke noget, du bliver ked af. Det er en rigtig god hans, den her. Den har det her system lukbar her også med velcro. Det skal du selvfølgelig passe på, du ikke lige får det på dit tøj, for så kan du ødelægge det. Det skal du ikke gøre. Men du skal købe den her, og du skal lægge den i kog, eller du skal komme til Røde Kro og besøge Danny Mike's.